Hej allsamma, välkommen till min video. Idag ska vi stiga i för cykeln. Låt se nu. Och vi har ikke fri, men vores lærer sagde bare, at vi skulle tage taskerne på. Jeg tager lige på. Okay, drenge, jeg går først op, okay? Okay. Drenge, hold min taske. Så går jeg op. Okay, sådan der. Drenge, giv mig tasken. Drenge, giv mig tasken. Så har vi tasken der. Kast den. Tak. Bare optag. Sådan der, og så nu. Okay, drenge, jeg hopper ned, okay? Jeg tager der var hurtigt, okay? Ja, så skal vi hoppe over. Ja, okay, så der. Jeg vil lige bare falde. Alle sammen. Skal vi komme ud? Jeg kommer over. Ja, min vens taske er lige der. Drenge, skynd jer dig! Jeg hopper lidt. Jo, bare hop. Der sker ikke noget, Vigga. Vigga, bare hop. Hop dig! Så har vi vores akkerne. Kom, tag den taske. Ja, ja. Kom. Erkan, bare tag hjem, okay? Jeg skal lige se. Hvad tror du, vi skal? Tror du, vi skal i skolen igen? Er du måske kommet ud? Jamen, jeg har vi fint. Jeg skal lige se den, når man kan se. 2 minutter før. Drenge, vi ses. Jeg tager den der vej, okay? Ja, ses. Okay, Walla, jeg håber, jeg kan blive kørt over. Drenge, jeg er lidt bange, Walla, for Tunas hus er lige der, jo. Hvilken vej? Okay. Hvad var klokken, da han blev anholdt? Det ved jeg ikke. Det var net. Ja, men jeg kan godt lide, at vi bare så filmet og taler om krig. Ej, det var ikke god. Man kunne ikke engang se at hoppe ud. Så gør det forfra. Okay, ej, drenge. Ej, vi kan jo ikke se. Ej, drenge, nu skal vi hjem, men jeg tager ikke så meget. Hvorfor tager du derhen? Det er til. Gik vi 2 minutter før? Hvad? Gik vi 2 minutter før? Ja. Gjorde vi? Ja, snart 3 minutter før. Svæv, vi gjorde. Svæv og se videoen. Nej, vi gjorde ej, mand. Se videoen. Vi gik sgu da ikke 2 minutter før, mand. Nej, kig. Klokken den 14.23. Vi er fri klokken 14. Hvad, drenge? Jeg hopper over. Vi ses, drenge. Ses. Hvor skal du hen, Vigga? Ja, jeg skal den vej. Skal I sammen med Erkan? Ja, vi skal komme bare. Drenge. Hvornår, vil du ikke vi ses. Okay, er der kommet? Vi ses! Det er der. Så skal vi hjem. Det var mærkeligt. Jeg kan ikke finde et klip, så det kan bare spole. Så når jeg lærer det, det bliver lækkert. Hvis I skal spille med mig Fortnite, så skal I bare skrive jeres navn ned i kommentaren, så skal jeg nok at jer.
Autos. Ich guck, was ist denn da? Bundesgebietskarten. Okay, nu begynder jeg at være lidt bange ved hvordan. Okay, jeg gider ikke at sige hvorfor, men det er ikke, hun er bange, vel? Jeg er ikke bange. Der er lyst eller sådan. Men det er bare det der hus, jeg er lidt sådan, jeg er bange for. Det ligger, jeg gider ikke helt at vise, hvor det er, men det er et hus, hvor... Okay, jeg gider ikke at sige det. Snart hjem. Husk at like og følge mig. Spil lige. Ja, min far er hjemme. Venner, jeg slutter videoen af, når jeg er over ved døren. Undskyld. Byrden er det tog tid for at komme hjem. Og det var når jeg skal ikke den der vej, ikke? Så og hvis I vil høre det der, hvorfor jeg er bange derfra, så skal den ramme 1500 likes, før jeg kan sige det. Okay, rejt om lidt. Kan vi slippe der? Okay. Jeg håber ikke, det er damer, de er der. Oh, fuck. Oh, no. Oh, shit. Hvad fuck skal jeg gøre? Fuck, det er de der fucking sure damer. Men så går jeg hjem. Hvad fuck skal jeg gøre? Oh, hvor så varmt. Jeg er nødt til at sætte den her vej. Ses næste gang. Husk at like. Husk at følge.